Det er de unge, der skal køre dig i bil. Når din kørestol skal ankomme med stil, så hvordan vil du forberede det? Hvilke kår vil du byde dem? De unge, der skal give dig dit bad og bringe dig din daglige mad, med et drop i din arm og en støvet vindueskarm, og du husker, hvordan det var at være barn. Det er de unge, der skal holde alt i gang, mens du synger din klagesang. Så hvordan vil du forberede det? Hvilke kår vil du byde dem? De unge, der skal pleje dine sår, når du der for døden står, med en slange i din mund og en smerte alt for tung, og du husker, hvordan det var at være ung.